Ja, det er jo en stor have, men altså, den er dejlig at være ude i. Og lige så snart vinder vejr til det, så er det bare med at komme ud og få lavet lidt. Og så nyder man jo at se det, man har lavet. Nu må jeg se at få lavet lidt mad til min mand og mig. Min mand er jo 91 år, og han har jo haft en blodprop i hjernen for 9 år siden, så han har det jo ikke særlig godt. Men jeg håber, at han har lyst til at få en lille smule at spise. Han har det bedst, når vi når aftenen. Men vi må se at få det til at glide. Vi har jo været gift her fra 1947, så det er jo mange år. Og boet her i 51 år. Frokost er den tid på dagen, hvor vi sidder og hygger os sammen over vores mad. For om aftenen, så har Erik jo ikke så meget appetit på grund af sin sygdom. Og så er det, han sover jo så meget. Så det er derfor, at det er egentlig det bedste måltid på dagen. Så det her, det skal helst gøres lidt lækkert. Ja, nu har vi da fået lidt frokost. Og nu har Erik lagt sig lidt ind og sove. Han er jo en ældre mand. Og det har jo været et ægteskab op og ned med godt og ondt. Og jeg har jo kun kendt min mand. Dengang blev man jo gift, eller det var meget almindeligt, at man blev gift pur ung. Og dengang havde man jo ikke præventioner og sådan noget, eller det var ikke meget særlig almindeligt. Men vi har da haft et godt ægteskab. Ja, det er noget mærkeligt noget at blive ældre. Tænk, at så pludselig så får man rynker, og altså, hvor bliver man sur på sig selv. Og så bliver man gråhåret. Og pludselig så kan man se, at man går helt krumbøjet, og ja, så må man jo også have en stok med indimellem. Og sådan noget som seksuellivet, det er jo heller ikke så aktuelt mere. Men det er jo en del af det at blive gammel. Jeg tror, jeg vil købe nogle dadler. Eller finer. Det er da lidt juleagtigt. Og så skal vi have sådan meget mere, vi skulle have. Vi skal også have noget herhen. Vi skal have lidt meget. Og så er der er iskager. Det er altså sagen. Så er der en, der bliver glad. Det gør I ikke. Det er det bedste, han kan få. Ja. Tænk, at det kan gøre ham så glad. Det er da rart, der ikke skal mere til. Og så skal jeg ellers se, hvad der skulle være noget. Sådan. Der er mumel. Ja. Nej, der er nissehuer. Hold da ferie. Skulle I købe sådan en til jer?
Tror du ikke, han vil blive glad? Nej, den er for lille. Han har for stort et hoved. Nej, den er ellers blød og lækker. Rigtig lækker. Og tror jeg ikke, jeg skal have mere. Hvad siger du her? Godt. Ja, ikke? Nå, jeg er ikke helt idiot. Ja, udover planterne udenfor, så har jeg jo også planter herinde. Og blandt andet har jeg jo også en urtepotteskjuler, som har været min mormors. Så den er over 100 år gammel, så der er der lidt nostalgi hernede i den ellers moderne pejsestue. Ja, vi elsker jo at rejse og har været i 54 lande, så vi har jo lidt souvenir med hjem. Og den her, den er fra Sydafrika, og den fra New Zealand, og den fra Afrika. Og så har jeg Masai-spydet, og det er ægte. Jeg har købt der en Masai for 40 kroner. Her har vi jo også en souvenir. Den er nede fra Bombay, og den har jeg købt i 1986 af en gammel mand. Han var 80 år, da han skar den ud, og jeg synes, den er så smuk. Ja, her har jeg et billede af vores datter, Agja. Det er Merete. Der er hun 40 år. Ja, det er altså forfærdeligt at miste et barn. Det kommer man aldrig over. Men livet skal jo gå videre, men det er svært. Ja, døden er jo en mærkelig ting, der er, som der står i en af salmerne, man kender ikke dagen før solen går ned. Og ja, jeg kan jo ikke lade være at tænke på, om ens mand ligger død, når man kommer op om morgenen, nu hvor han har været så syg. Og jeg selv kan jo også pludselig falde om. Men vi skal jo give plads for de næste generationer. Sådan er det jo. Så man må nyde hver dag og se at få det bedste ud af det. Der er simpelthen ikke andet for. Og så prøve at nyde sine børn og børnebørn.